Hej og velkommen til Susannes. Jeg skal lige selv være med herinde på billedet. Det er jeg nu, så kan jeg godt skrue ned. Så skal vi bare have nogle flere til at komme ind. Sådan, sådan. Da, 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 da. Det var noget andet, jeg lige fik fat i. God aften og velkommen til. Dejligt, at I havde lyst til at lege med mig i dag. Nu er jeg snød i går. Jeg havde simpelthen arbejdet og tog alt min tid i går. Jeg blev ikke færdig med noget, som jeg skulle være færdig med, inden jeg fik lov til at holde fri. Og det var sådan en længere ting. Så hej og velkommen til. Jeg sidder lige og prøver at rydde lidt plads her ved siden af mig, fordi det resultat, I ser her, det har jeg lige lavet. Jeg er lige i dette sekund blevet færdig. Så jeg sidder lige og prøver at skabe lidt plads, imens der er nogen, der kommer ind. Og så skal jeg lige finde forskellige værktøjsting her, jeg har fået gemt. Sådan. Dejligt, I gider at kigge med. Der er mange allerede. Fantastisk. Jeg åbner lige lidt her, til når halsen bliver tør om ikke så længe. Så er det helt sikkert, at jeg skal have noget at drikke. Jeg finder lige noget basiskarton her, skal jeg lige se, om jeg kan nå. Sådan. Og sådan. Godt. Jamen, hej og velkommen til. Dejligt, I gider at lege med. Vi skal simpelthen lave sådan en parfumeflaske her. Eller alligevel ikke helt, for vi kommer til at lave en i lidt anden fasong. Og umiddelbart så ser det ud, som om i den vinkel, jeg kigger for jer, den er skæv. Jeg vil prøve lige min sløjfe på. Det kan godt være, at den falder af. Men det her er, det er, at det er en parfumeflaske. Vi kommer til at lave den i en lidt smallere udgave. Og så vil jeg vise, at man kan lave den på flere forskellige måder. Men grundprincippet er det samme. I får mål både til det her og til den, vi kommer til at lave sammen. Og I behøver ikke skrive alle de der fodboldresultater. Hvis I gerne vil se fodbold, så se I det, fordi jeg følger ikke med, og jeg skal nok høre resultatet, når Søren er færdig. Så det er der ingen grund til at skrive løs herinde, siger jeg bare. Denne her kommer vi til at lave en lidt smallere udgave end det her. Men jeg viser, hvordan man kan ændre på den sådan lidt på forskellige måder. Den er lavet sådan, håber det hele holder, for den er kun lige lavet sammen, så man kan åbne denne her del og få en æske. Man kan også åbne over i den anden side, fordi jeg har ikke limet den fast, men det kunne man. Så kan man åbne i denne her del, og så har vi også en æske der. Sådan. Og nu røg min sløjfe. Så man kan simpelthen få to æsker i denne her. Prøv lige at sætte sløjfen på igen. Og det er det, vi kommer til at lave. Og jeg tænkte, hvis I gerne vil have det, så den næste udgave, altså den, vi kommer til at lave her sammen, kunne vi jo... Ja, måske skal vi lave det til en drengeudgave. Det finder vi lige ud af. For det her behøver ikke kun være en pige, der får parfume. Og så kan man jo putte kort og... et eller andet gaveværk i her, måske noget slik, hvis det er til en konfirmation. Så kan man putte penge op i toppen af den her. Man kan selvfølgelig lave, skal jeg lige holde på sløjfen her. Man kan selvfølgelig lave indhak, så det bliver nemmere at se, hvor man åbner. Det har jeg ikke lavet på den her, fordi det var min prototype, men det kan vi sagtens lave, så det bliver tydeligt at se her bagfra, hvordan man åbner. Jeg har også fået vendt mit papir på hovedet her, og jeg har fået rynket det lidt der. Så vi prøver at gøre det lidt bedre i nummer to. Det her, det er noget, jeg har set på Pinterest. Jeg ved ikke, om det er en dye,
Men jeg så billedet, og så tænker jeg, sådan en vil jeg også lave. Så det tænker jeg, vi skal. Som sagt, en lidt smallere udgave. I skal nok få målene. Og jeg har skrevet målene ned på et stykke papir, så I får målene til slut. Skal jeg lige se, hvad der står? Det kunne være rigtig fint at lave en drengeudgave. Jamen, det tænker jeg også, at det ikke altid skal være en pige. I får målene både til denne her lidt flade og den smallere. Det skal jeg nok komme nærmere ind på, fordi man kan samle det her på flere forskellige måder nemlig. Ja, og så har jeg nogle dele, der ligesom er skåret klar, så I også kan se, hvordan de skal se ud. Men i slutningen af det her på programmet, havde jeg sagt, den her live, så skal jeg nok lægge noget op, I kan tage nogle billeder af. Og så håber jeg, at det er hjælp nok for jer. Men jeg tænker, at vi går bare i gang med at få lavet sådan en her. Til selve basen kommer man til at bruge man kommer til at bruge to. Noget af 12 gange 12. Man kan godt klare sig med en rest. Men hvis man bagefter vil putte hvidt på baggrunden her, så skal man bruge noget mere karton. Vi skal lave tre dele for at lave en æske. Eller parfumeflasken. Vi skal lave en bund, et midterstykke og en top. Og som sagt, den vi kommer til at lave nu bliver smallere her. Så det næste vi gør, jeg rykker lige den her ud til siden, og så kan den ligge lidt herude og tørre. Det er, at man tager en skærmaskine og noget, der også kan falde. Og jeg kommer til at bruge denne her i dag, og så håber jeg, at jeg kan få lavet det hele. Målene siger jeg højt. I behøver ikke skrive dem ned. Jeg har dem skrevet ned for mig selv. Men da der ikke er plads til det hele inde i billedet, så tænker jeg, at det tager vi bagefter. Først så skal man beslutte, om man vil lave en smal æske eller en bred æske. Og bare for ligesom at vise jer, hvad jeg mener med smal og bred. Det her er en bred, det her er en smal. Så den er smallere. Og nu skal vi lave en smal. Så jeg skal bruge målene til en smal, hvor man starter med at skære denne her ned i 9,5 tomme. Og I skal nok få målene, men det bliver først bagefter. Så 9,5 tomme, og så skal man have længden gange 12. Så det tjekker vi lige, at den er 12. Det er den. Fint. Så starter vi på 9,5 siden, og så skal der laves nogle falselinjer. Og først, og som sagt, I behøver ikke skrive målene ned, I får dem i slutningen af filmen, så I kan lave et screenshot af det. Jeg starter med at lave en masse falsninger, og først så skal jeg false ved 3 fjerdedele, så skal jeg false ved 2, en fjerdedel, ved 7 en fjerdedel. Og de her mål, det er helt mine mål, og I kan jo lave om på dem, som I har lyst, hvis I gerne vil lave en parfumeflaske, der ser anderledes ud end min. Det sidste mål her, det er 8 3/4. Sådan, yes, så vender vi den på den lange side, der starter jeg med at false ved en halv. Vi finder den halve, den er der. Og I skal ikke være bekymret over, at I ikke husker målene, dem får I bagefter. 4 3/4, jeg siger dem bare for dem, der gerne vil høre mig sige det også. 6 1/4, den er lige her. Og 10,5. Sådan. 10,5. Det her, det bliver den smalle æske. Den lægger vi lige til side. Så skal jeg have lavet et låg og en hals. Og jeg starter med at lave det, der hedder halsen. Der tager jeg et lille stykke, som skal være 4,5. Den er der. Og det får I også målet på bagefter. Og så skal den være 1 3/4. Den er der. Sådan. Så skal den falses ved en halv på hver side. Sådan her. En halv på hver side.
På den lange led, der falser man ved 1, ved 2, ved 3 og ved 4. Det var det, der hedder halsen. Så tager vi et helt nyt ark karton, fordi nu skal vi lave låget. Og låget, det hedder 6,5. Den er her. Gange 8. Den er der. Så skal jeg false på den på 6,5 siden. Der er det ved 1¼. God aften til jorden. 1¼. Så skal vi ud til 3. Så skal vi 4¼. Og i formålene på skrift, hvis der er kommet flere ind og kigge. Og 6. Det får I til slut. 6. Sådan. Så vender vi den til 8 siden. Og der falser vi ved 3/4. Sådan her. Ved 2. Ved 6. Der. Og ved 7¼. Sådan der. Sådan. Så har jeg faktisk lavet alle delene til at lave selve flasken. Så skal man også have skåret dele til at pynte den med, men det gør vi bagefter. Jeg skal lave en parfumeflaske i en lidt anden udgave end denne her. Hvis vi starter med halsen. Og bil har vi købt. Vi har købt en Toyota Corolla. Jeg har da glemt at gøre det på den ene side her. Jeg gjorde det kun på den ene halvdel. Jeg tager lige her. Ja, det er hyggeligt at se live for os, der ikke gider at se fodbold. Jeg skulle lige have en halv på denne her side også, det havde jeg lige glemt. Sådan. Så skal jeg lige have en lille saks. Det her, der bliver halsen. Der skal man hernede, hvor man har det smalle stykke, den halve, der starter man herude og klipper skråt op til de første falsninger. Så vender man den om, og så klipper man skråt her. Og så klipper man skråt og skråt. Hele vejen ned. Vi klipper simpelthen lige falsningerne væk her. Her kold lungebetændelse her, det er ikke så godt. God bedring med ham. Sådan her. Og skråt her. Så vender vi om. Så tager vi skråt denne her vej. Og her. Og her. Og igen. Og her. Så den kommer til at se sådan her ud. Og jeg har en, så I kan tage billede af det, når I får målene. Så det behøver I ikke at tænke på at gøre nu. Men halsen kommer til at se sådan ud. Den gør vi lige noget ved. Så vi tager lige og får foldet den her på alle flader, så den bliver dejlig sprød i kanten her. Vi tager også de her lange og lige får kørt dem alle sammen godt flade. Og i den anden side. Sådan her. Sådan. Så skal jeg lime den sammen. Og en god måde at lime sådan noget sammen på, jeg skal egentlig lige have noget mere lim, så det finder vi lige. Ja. Så. Det er, når det er noget, der skal være firkantet, så er det at tage cirka halvdelen over, put lim på denne her lille del, som vi har gjort klar.
Og så tager man den yderste del og lægger ovenpå. Og så skal det lige have lov til at få forbindelse. Hvis man så vil tjekke, om den er lavet rigtigt, så skulle man gerne kunne lave den her rulletest, hvor den kan lægges flat hele tiden. Og det kan den her sagtens. Så den her, den er faktisk lavet præcis, som vi gerne vil have den. Så skal vi have limet den sammen, så den bliver en lille firkantet æske. Sådan her. Og de kan godt komme ind der. Den skal også lige have her og her. Så. Og låg på den der. Så. Det kan så være lidt svært at få det her til at sidde sammen, men så må man lige sidde og holde på det her et øjeblik, så vi får lavet selve halsen. Nu skal jeg ikke lukke den. Det var noget vrøvl. Den holder jeg lige på. Og hvis den ikke helt limer på begge sider, så gør det bagefter. Nu lægger jeg den her over til siden, og jeg kan lige lægge noget på, der holder den lidt nede. Så tager vi en af de to andre dele. Hvad det er for en, er ikke så vigtigt. Det, der er vigtigt, når vi tager de her dele, det er, at vi får vendt dem om, så vi har det smalleste stykke. De andre her, de er lige store i felterne. Det her er lige så stort som det her, og det næste er lige så stort som det her. Her er der et smalt, her er der et bredt, så er det her, vi starter. Så sætter vi vores finger i midten, så tager man en saks, jeg tror lige, jeg tager en lidt længere. Så skal man klippe forbi den første falsestreg op til den næste her. Og der skal man klippe herindefra langs falselinjen. Så nu klipper jeg her hele vejen op og stopper lige der, hvor den møder falselinjen. Lige der. Så fra midten går jeg over til den anden side, og der klipper jeg på, skal vi sige, højre side af min falselinje. Før der var det på venstre. Så der ikke er nogen falselinje på det her stykke, jeg har i midten. Det vil jeg ikke have. Så vender vi den om. Så har vi et stykke herude, en falselinje. Så på højre side af den første falselinje, der klipper jeg lige op. Sådan. Og så går vi over til den næste falselinje og klipper her på venstre side af den falselinje, vi møder. Sådan. Så nu denne her, den er fri for falselinjer ude i siden. Jeg gør lige det samme modsat. Nu skal vi bare spejlvende, men så kigger man der. Så for felt nummer 2, tipper den lige, så jeg kan se falselinjen, fordi den driller lige, den kan jeg ikke se. Der. Og så klipper vi op her. Og håber, at jeg ikke klippet for langt væk. Og igen, over til den næste falselinje. God aften, Jorden. Og til alle jer, der kigger ind. Vi er allerede i fuld gang. Sådan. Så nu har jeg den her med en flap i begge sider. Og en flap her. Nu skal vi så trimme den. Hvis vi starter herude, det er det, der er nemmest. Jeg tager lige en lidt mindre saks. Vi halverer de her to. Eller sådan cirka. Det er ikke så vigtigt. Og det skal ikke være lige. De skal bare klippes af, de her. Det næste, vi skal, det er, at vi skal klippe skrot her og skrot her. Og vi gør det lige. Det her, det er 240 gram. Mindre kan godt gøre det. Det tror jeg faktisk ikke er så vigtigt, hvor kraftigt kartonet bliver her. Så nu ser den sådan her ud. Så springer vi lige det her felt over og går hen til det næste stykke, vi har her. Og der klipper vi igen denne her vej. Og man kan godt klippe hele vejen hen, hvis man vil. Det behøver man ikke. Så det gør vi lige første gang. Så tager vi og klipper skrot her. Og vi klipper skrot over til det hjørne, hvor vi stoppede før. Der. Jeg kan se, at min klipning har været lidt skæv, så jeg retter lige lidt op på den. Sådan. Det skal jeg så egentlig også gøre herovre. Der gør jeg det bare lidt anderledes, fordi jeg starter faktisk med at tage min saks her og klippe lidt hen. Så tager jeg og klipper skrot her. Sådan. Og så klipper jeg skrot her. Uden at klippe det hele af, for det behøver man ikke gøre før nu.
Så den skal se sådan her ud. Og alligevel ikke. Vi mangler lige lidt, men jeg skal lige have de her dele væk, så vi ikke drukner. Så. Så det her lille smalle stykke, det skal også klippes skråt. Wood. Og wood. De her to endestykker, man behøver ikke at gøre det på begge to, man skal bare gøre det på den ene. Og det er, hvis man gerne vil have, at æsken skal åbne i den ene ende og ikke i den anden. Men for god ordens skyld, så gør jeg det på begge to. Jeg tager en hjørnerunder og runder mine hjørner her. På de her lidt lange flapper. Og så lidt der. Sådan. Så ser den sådan her ud. Jeg skal lige have bøjet alle falselinjerne, men jeg skal i princippet lave en, der bliver magen til denne her, bare i en større størrelse. Så nu ved I, hvordan den skal se ud. Så nu tager vi alle de her flappedele. I skal nok få nogle andre, I kan tage billede af. Så ingen panik. Sådan. Og vi tager på denne her side. Sådan. Og sådan. Og den sidste her. Sådan. Og så skal vi have alle delene her. Og husk, når det er et længere stykke, så kan det være en fordel at false fra midten ud i siderne. Fra midten og ud i siderne. Og den sidste her. Og ud i siderne. Sådan. Den skal jeg også lime sammen. Så der gør vi lidt ligesom før. Vi tager denne her og bukker ind, så vi har det her lille stykke. Og så ser vi, om jeg stadigvæk har lim i denne her. Den står på hovedet, så den burde være klar. Lim på denne her lille del. Tipper denne her ind over. Og laver rulletesten. Det er altid en god ting for lige at se, om den er blevet helt, som vi gerne vil have det. Hvis den driller lidt, så hjælper man lige med sit værktøj til at få rykket på plads, og det er bedst at gøre, inden linen den tør helt op. Men nu er den her fint. Og så har vi en æske. Jeg kan vælge at lime den fast her på den ene halvdel, hvis jeg vil det. Det bestemmer jeg selv. Så nu har vi lavet en æske mere her. Nu har jeg jo limet den sammen, så hvis jeg gerne ville have, at der skulle være det der hul, kan det være lidt svært at lave. Så må man tage det med en cirkelpunch eller noget andet. Det finder vi lige ud af, fordi jeg vil helst have mønsterkartonet på først, inden jeg skal lave de eventuelle huller. Den her lægger vi til side, så tager vi den store. Ligesom før, så har vi nogle felter her og her, her og her, der er lige store. Så vi skal finde det sted, hvor vi har det smalle hernede. Og vi har et bredere i den anden ende. Så nu vender jeg den om, så jeg har bjergene opad. Og så gør jeg nøjagtigt det samme, som vi gjorde før. Finder midterstykket, finder den første falske linje. Den er der. Og så skal jeg lige have... Jeg prøver lige at tænde det her. Se om det kan hjælpe mig lidt. Ups. Sådan her. Så. Ser jeg lige, det hjælper mig ikke ret meget. Det er fordi, min lampe er ved at falde ned. Jeg skal lige rette min lampe 2 sekunder. Vi skal helst ikke have den ned i hovedet her. Og så ser vi, om jeg kan få lys nok. Det er, når man har loftvindue, så driller det lidt. Ellers så må jeg lige finde bukningen. Den er der. Det var da helt vildt, at jeg slet ikke kan se den. Jeg holder den lige lidt uheldig for jer. Jeg skal lige finde stedet, inden jeg begynder at klippe. Det kan jeg slet ikke her. Der var den. Ej, hvor irriterende. Der var den. Der var du. Så klipper jeg simpelthen hele vejen op langs falselinjen. Så falselinjen er på den højre side af saksen. Så går vi over til den anden side. Så gør jeg det samme op langs falselinjen. Nu er den på venstre side af min saks. Agtig ligesom før. Så vender vi. Så er vi nået til den her side, springe stykket over og koncentrere os om denne her kasse. Så der klipper vi op. Den er der. På samme måde, som vi gjorde lige før.
Mine de bliver vind og skæve, kan jeg se, for jeg kan slet ikke se i det her lys. Det plejer at være mørkere, når jeg sidder og gør det her. Jeg skal lige rette den her, for den er der helt galt i byen. Sådan. Det kan samme gøre på modsatte side. Jeg kan se, at I ser det meget bedre end mig. Det ser bedre ud, det I ser, end det jeg ser. jo, jeg skulle helt op. Nu blev jeg lige i tvivl, om jeg gjorde det rigtigt her, men det skal jeg. Sådan. Og her klipper vi også hele vejen op. Sådan. Ligesom før, så starter vi med de her små og klipper stykkerne af her. Jeg kan lige tage en mindre saks. Så klipper vi skråt til hjørnerne. Sådan. Springer stykket over her, så klipper vi lidt ind den vej. Og skråt til hjørnet. Og skråt til hjørnet. Skulle hele det her gerne ryge af. Sådan. Prøv lige sådan en lille fin saks her til at lave det helt fint. Så kommer vi herud igen. Der skal vi tage den her lille kant og runde hjørner i begge sider. Så er der det her lange stykke. Det er det der, hvor at det snyder lidt. Fordi der skal vi herfra klippe ind. Nu klipper jeg den lige af, fordi den er så stor. Og så skal vi klippe skråt til hjørne. Og skråt til det modsatte hjørne. Sådan. Herover klipper vi også skråt. Og jeg skal nok kigge, hvis der er nogen, der har skrevet et eller andet. Så kigger jeg lige her om lidt. På de her to, det var der, vi skulle runde. Så det gør vi her. Vi runder de her fine flapper, vi har her. Sådan. Så nu ser den sådan her ud. Eller den kan vende den anden vej. Og så ser jeg lige, hvad I har skrevet. Om der er noget, jeg er gået glip af. Udover stakkels syg mand. Nå, det var Sandras mand, der blev indlagt i går. Ej. Nej. Så. Nu skal vi lige false alle de linjer her igen. Så vi tager og bukker alle kanterne her. Alle sammen. Nu er det jo sådan, det er lidt forskelligt, og man godt kan lide at lave sine dekorationer, før man samler ting. Og det skal man jo så lige overveje. Men jeg tænker, at jeg tager det sådan og gør det i steps. Fordi det er ikke nødvendigvis alle steder, jeg behøver at have mønsterkarton på. Det bestemmer I ligesom lidt selv. Og den der mangler vi. Og denne her mangler vi. Sådan. Så det første, vi skal, det er, at vi skal lave æsken. Den flappen med limestykket, det er det, vi sætter på først. Og lim på. Og lukke ind over. Inden det tør for godt, laver man lige rulletesten. Det er så god en ting. Se, der er et eller andet, der kikser lidt. Og det kan være, hvis man har lavet lidt skæve. Hvis man har trukket sine falsninger lidt skæve. Se, det er den her, der er faktisk skubbet meget skæv. Retter vi lige op på. Sådan. Så driller rulletesten. Og så må man lige finde ud af, hvor er det, det er gået galt. Nu håber jeg, det bliver bedre. Ah, den har stadigvæk lidt. Det er nok denne her fals herude, der er lidt skæv. Så må man simpelthen prøve at rette det op. Ja, se, der var den. Nu kan den rulle.
så har jeg æsken ligesom før. Denne her, som jeg kalder den smalle æske, den har to muligheder, ligesom den anden også har. Når jeg siger den smalle, så er det fordi, jeg har åbningerne ude på siden. Så vil jeg vende den denne her vej. Så vil jeg tage min hals, og jeg vil tage mit låg. Så vi har åbninger herude siden. Der er også et alternativ, og nu tager jeg lige den ekstra ind, jeg har lavet af denne her. Den er her. Jeg kan jo også vende den om. Og så sætter man denne her del på, sådan her. Jeg kunne også bare vende denne her. Så skal man bare huske, at så har man åbningen i bunden. Jeg vil ikke anbefale, at man har den oppe i toppen, og så skal man lukke den helt. Så man kunne også lave en flaske, der vender denne her vej, hvis man hellere vil have højden i flasken. Det kommer an på, hvad det er for en flaske. Jeg vil gerne have denne her facon, hvor den lille smule bredere end låget. Det tænker jeg er et godt match i forhold til denne her. Selvfølgelig kan man sige, at hvis vi lavede en drengeudgave, så kunne det godt være, at denne her faktisk var bedre. Det kan godt være, at det er det, vi skal, når vi skal lave drengeudgaven. Men man kunne jo også have lavet denne her vej. Ikke? Så det er ligesom, hvad det er for en parfumeflaske, man gerne vil have ud af det, når man laver den. Og nu er jeg lidt i tvivl, om jeg gerne vil have den ene vej eller den anden vej. Kan man også lave den rund, selve flasken? Ja, altså det ved, hvordan rund? Altså jo, den her vej rundt, du tænker en tromme, en høj tromme. Ja, det kan du vel godt, så ved jeg ikke lige, hvor du vil åbne den henne. Det bliver nok lidt sværere at lave en åbning, men det er egentlig bare at lege løs. Det her, det er min prototype, jeg har set et billede, og derfor så ser mine sådan her ud. Men jeg er faktisk lidt i tvivl om, vi skal lave det som en stående denne her vej. Det skal jeg. Jeg tænker lige, mens jeg lige fjerner mit affald her. Og nu I sagde rundt, så kunne man jo i princippet også, hvis man havde nogle af de der trommedejs, så blive inspireret lidt af dem, og så lave sådan en parfumeflaske, der er sådan en halvcirkel for eksempel. En oval. Det kunne man jo også lave den, så den får denne her facon. Altså jeg tænker, der er alle muligheder, så må man bare ligesom selv tænke, hvordan får man så lavet siderne, hvis man laver den rundt den her vej. Det er svært for nogen at finde ud af, hvordan fikser jeg det. Derfor så vælger jeg nu at lave den nemme udgave, så kan det være, at vi kan lave nogen, der ser anderledes ud i en anden live, hvis I gerne vil have det. Så kan vi prøve at arbejde videre. Men jeg tænker, at vi skulle prøve at lave den, så den passer til en dreng måske. Så er jeg ikke helt sikker på, at jeg vil putte sådan noget embossing her foran. Det tror jeg faktisk ikke helt, jeg vil. Og den her er heller ikke helt færdig, fordi det er egentlig bare min prototype. Den skal have noget tekst på her. Noget pynt, det er noget, jeg simpelthen ikke at gøre, for jeg limede den kun sammen lige før vi gik i gang. Så næste step. Ja, den er rundt i bunden. Jeg tænker bare, hvis du tager noget, der er rundt i bunden. Nu kan vi tage en limbøtte, eller vi kunne også tage min sodavand. Så skal I jo huske, at den bliver flad i toppen. Ikke? Altså, den er flad her, og den bliver flad i toppen. For jeg tror ikke, I kan få sådan en... Jeg tror, det bliver svært at lave en runding heroppe. Der bliver det nemmere at lave den flat. Og hvis man så laver en, der ser... Hvis man så laver en, der ser sådan her ud, for eksempel, og så en top på og et låg på, så skal man jo finde ud af, hvordan får man kartonstykket til at sidde rundt her. Og det ved jeg godt, det er der nogen, der er helt styr på, men der er også nogen, som synes, at uha, så begynder det at blive kompliceret. Nu tegner vi lige sådan en lille æske her. Sådan cirka. Hvis man lavede en, der så sådan noget. Men det, I gerne vil, det er en, som i princippet, som jeg forstår det, når man ser den forfra, så er den egentlig firkantet. Det er faktisk svært at tegne noget, der er rundt i den retning.
Fordi så ser man den nok lidt mere sådan her måske. Tænker jeg. Og så vil man se den sådan. Vil jeg tro. Ja, ja, hvis du bare laver den flad, hvis du laver den flad som det her, så er det jo bare i princippet to trommer, der er højere. En konjakflaske. Den var god. Nå, vi skal videre med ham her. Og det, jeg egentlig tænkte, jeg har så meget af... Undskyld, jeg fik lige et hår i munden. Jeg har så meget af alle de her Sisik-papirer, så tænkte jeg, der er jo den her blå. Der er også en grøn. Og selvfølgelig også en grøn. Jeg har ikke rigtig noget grønt karton, tror jeg, der dur. Hvis jeg har noget, hvis vi bruger blå, så har jeg helt sikkert noget... hvad hedder det? Noget... det hedder jeans karton. Så jeg tror, jeg tager den blå. To siger... Ja, ja, det er jeg med på, Gitte, men du skal også have lavet en åbning jo. Du skal også finde ud af, hvordan vil du åbne den. Det bliver du nødt til at gøre i toppen eller bunden, og det er svært at lave en åbning til en cirkel, medmindre du så laver to cirkler oven i hinanden. Det er sådan en lidt større opgave, hvis den skal være cirklet. Det tror jeg ikke, jeg ville gøre først. Jeg tror, jeg ville... Hvis jeg skulle prøve noget, så ville jeg prøve sådan en model først, faktisk. Og så have åbningen nede i bunden. Det er nemmest at åbne på lige flader. Nå, videre til projektet. Vi tager igen en skæremaskine. Vi skal ikke lime noget sammen endnu, fordi så kommer vi til at gå galt i byen. Så en skæremaskine. Noget at måle med. Jeg tror, jeg tager den her først. Den har en bredde, der hedder 5. Så tager jeg en fjerdedel far, så den skal være 4 3/4. Og det gør jeg den her vej. 4 3/4. Ups. Så på den anden side, der sagde jeg, det ved jeg ikke, om jeg sagde, der skal den være 4. Og jeg skal bruge 2 af dem. Så jeg laver lige en på 4. Og jeg laver en mere på 4. Så har jeg til forside og bagside. Så har jeg jo højden, så nu måler vi lige her. Den skal være 1 1/4. Sådan. Og den skal vi sørge med at have en mere af. 1 1/4. Sådan. Så nu kan jeg dekorere siderne her også. Så skal jeg have noget i toppen. Og... den skal have samme bredde som denne her. Og det var 4. Man skal lige huske, hvad man selv laver. Så vi laver lige en på 4. Og ligesom før, så skal den hedde 1 1/4. Sådan. Dem her tror jeg sætter på med det samme. Det er sådan rart at se projektet sådan tager form stille og roligt. Så nu sætter jeg dem her på. Jeg kunne godt sidde og samle det nede på bordet. Men nu sætter jeg dem her på. Så en her. En her. Sådan. Og denne her side. Men hvad hedder det, Gitte og alle de andre? Altså, jeg synes bare, I skal lege med formen. Det her, det er jo egentlig bare ideen til, at man kan lave det. Og så er det bare at lege løs og prøve det her af på alle mulige måder. Det er ligesom det, der er hele ideen med, at vi deler noget. Det er ikke nødvendigvis, at man bare tager vores mål og tænker, så kører jeg bare derudad.
Det skal man også, så man kan komme i gang. Og så skal man finde, det mål, man gerne vil, hvis man gerne vil ændre på størrelsen for eksempel. Eller også så skal man finde en anden façon, man gerne vil lave den i. Nu har jeg besluttet, at den skulle stå i denne her retning. Og derfor så vil jeg gerne lige lime den sammen her. Og det er simpelthen, når jeg begynder at sætte toppen på, så er det her lidt noget skidt, at denne her ikke er limet på. Så det gør jeg lige. Får lige sat den på her, hvor den hører til. Og jeg kan eventuelt lige gå ind og hernede fra lige trykke den på, så den sidder præcis, hvor den skal. Sådan. Lukker lige den her igen. Og I må lave om på min prototype her, alt det I vil. Det er kun til inspiration. Jeg synes bare, det var en sjov ting. Da jeg så billedet af den, og så tænkte jeg, det kan jeg også. Det vil jeg også. Og så finder vi ud af det. Så det her, det er nu min top. Jeg sætter ikke noget på i bunden. Det kan jeg godt gøre, men det gør jeg ikke. I hvert fald ikke endnu. Så skal vi have lavet videre. Der skal vi i hvert fald have på denne her. Så nu måler vi lige, hvor bred er den. Det er altid smart at tage de store bredde først. Det er 4. Så jeg laver den en kvart mindre end 4. Så skal vi have en højde, der hedder en kvart mindre end det, der var. Så den skal være 1,5. Så 2 stykker på 1,5. Se, om der er nok her. Om det lige går. 1,5. Og 1,5. Sådan. Det var 2. Så tager vi igen. Den skal være samme bredde. Det er den allerede. Så skal jeg have et stykke her. Det skal være 1. Her der laver jeg også en til bunden. Og det behøver man ikke, men det vælger jeg at gøre. Sådan. Så nu sætter vi lige på de her sider. Så vi også lige har styr på denne her æske. Og lige nu bekymrer jeg mig ikke for, hvad er op og ned og forside og bagside. Det gør vi ikke. Lige nu sætter vi bare noget på. Det er først, når vi begynder med noget, hvor der kan være en eller anden tekst eller retning på, er det vigtigt, at vi vender det rigtigt. Nu skal jeg lige have gang i en anden lim. For ellers så kommer vi ikke så langt. Sådan. På med den. Og hele vejen rundt sætter vi simpelthen de her stykker på. Nu kan man jo så overveje, hvordan man gerne vil komme videre med denne her. Vil man bare have noget tekst på? Det er ikke sikkert, at den skal have et dekorationslag på, også denne her. Det kan være, at vi bare her siger, nu skal vi have... Nu skal vi have dekoreret den. Nu skal den have mavebælte på. Men vi mangler lige de to ender her. De skal altså have noget på. Så dem skal vi lige have styr på. Denne her passer fint. Vi skal have bredden. Den havde vi lige før. Den var 1. Den var 1. Nu tager jeg lige og piller det her af. Det her, det er sticky grid, som sidder her. Og jeg åbner lige. Jeg har sat nogle nye stykker på. Jeg lige se, om jeg kan få den pillet af her i hjørnet. Sådan. Sådan. Og så sætter jeg den her på, fordi nu holder den jo på mit karton, så det ikke smutter. Så skærer vi den ved 1. Og så skulle den skæres i en længde, der hed 1,5. Og dem skulle vi have 2 af. Så 1,5. Og 1,5. Sådan.
Så sætter vi også lige dem på. Sådan her. Og den anden side her. Sådan. Så skal jeg beslutte, om denne her hals skal have noget. Nu kan vi prøve at se den i den her vinkel. Det kan godt være, at man tænker, at det behøver halsen ikke. Den er fed og lækker, som den er, så hvorfor skulle den have noget på? Det matcher meget godt, det her. Hvis jeg ender med at putte noget karton udenpå her, så tror jeg nok, jeg vil have noget på halsen, for ellers er den lidt kedelig. Den er egentlig for mig fin nok, som den er der. Det må den egentlig gerne være. Og så tænker jeg, i stedet for at vi laver den præcis som vi har lavet med denne her, så kunne vi jo egentlig bare lave vores dekoration på denne her. Og det kunne være, nu har jeg lige tilfældigvis noget her. Det kunne bare være, at man ville have sådan et eller andet på, hvor man havde noget tekst. Det kan også godt være, at man vil lave et mavebælte. Det kan også godt være, at man synes, der skal være en eller anden form for dekoration. Så det er det første, man skal beslutte. Og så skal man lige beslutte endeligt, om den skal se sådan ud. Eller den skulle se sådan her ud. Jeg har besluttet, at den skulle se sådan her ud. Det betyder, at min skulle åbnes i bunden. Hvis jeg gerne vil have det tydeligt, at man åbner i bunden, så kan jeg tage et eller andet værktøj. Nu kan vi prøve at tage den her. Punch. Sætter her. Og puncher. Hvis jeg kan. Sådan. Så har jeg nu. Skal den bare lige ud. Sådan. Så har jeg nu lavet sådan en lille åbning, så nu bliver det lidt mere tydeligt, at det er der, den skal åbne. Det vil jeg sætte på bagsiden, fordi det er jo ikke særlig pænt. Så vi vil kunne se den fra bagsiden. Man behøver heller ikke at klippe den her af, synes jeg. Jeg synes, det er fint nok, at man ikke har gjort det. Hvis jeg synes, der skal være noget på, fordi nu tænker jeg, ej, det er noget skidt, det her. Så gør vi lige sådan her. Så putter vi lige lim på den her. Sådan. Og jeg rykker lige lidt her. Så skal jeg lige have den her sat helt rigtigt på. Så tager vi denne her. Og så skal den nemlig sættes på det helt rigtige sted. Sådan. Så nu er det ikke så synligt, hvor det er, men det er der. Hvis man gerne vil have, at det skal være en lille smule synligt, så skynder vi os lige at åbne. Vi skal også sikre os, at det ikke limer sig sammen her. Så trækker man den en lille smule op. Skal jeg se, om jeg kan. Det kunne jeg ikke. Jeg tager lige en saks her. Og der er den lige helt af en gang. Og så tror jeg bare lige, at jeg tager den af her. Så prøver vi lige igen. Putter jeg lige lim på denne her lille dims. Og sørger lige for, at jeg har styr på, hvor jeg har min lim. Så lukker vi lige æsken igen. Sådan. Så tager vi denne her lille Carl Smart. Og så sætter jeg den nu. Lige om lidt. Så sætter jeg den med en lille afstand. Jeg skulle bare lige have en lille smule karton væk. Sætter den lige på igen. Og så tager vi den her, og så sætter jeg den. Skal I bare se her. Skal nok få lov at se det, når jeg lige har sat den på. Ikke godt nok. Jeg skal lige have en hjælper her. Kom så. Så det jeg simpelthen gør, det er, at jeg snyder lidt. Sådan her, så vi nu får et lille bitte tittekant her. Og så får vi lige sat den godt på.
Så nu hjælper det, hvor åbningen er. Og så er det vigtigt, at jeg får vendt den med bagsiden nedad. Så skal jeg lige finde ud af, hvor åbner denne her. Åbner den her, eller åbner den her? Den åbner heromme. Og jeg vil gerne have, at den åbner på samme måde omme på bagsiden. Her der er det lidt svært at lave det der hak. Jeg tror simpelthen ikke, jeg kan få min maskine ind. Så skulle jeg have gjort det inden. Men jeg tænker, at det her gør måske ikke så meget, ellers så kan jeg sætte en lille snor eller noget, der viser, hvor det er, man kan åbne den. Eller også så er der en, der vælger at gå på opdagelse og tænkt, det kan jeg godt. Man kan gøre noget andet. Man kan tage sin saks her. Jeg tror lige, jeg klipper ned her. Jeg klipper en lille smule. Og så klipper jeg en lille smule skråt. Og det gør jeg også over for den anden side. Og så er det lidt vigtigt, at man har en god saks, som kan komme ind og klippe hernede i spidsen. Sådan her. Tror jeg, den skulle gerne kunne slippe. Ikke helt. Jo. Sådan. Så nu har jeg lavet et lille hak her. Og det skal jeg have på bagsiden. Det er vigtigt. Denne her skal jeg have sat på. Og det bedste, synes jeg, er at sørge for at have min åbning her. Tippe den. Og sætte denne her på. Og jeg gør det på underdelen først. Og jeg gør det, så de her ligger vandret. Og så sætter vi den på. Og man kan jo måle sig til det. Eller man kan gøre det lidt på slå. Den skal ligge inde imellem. Det tænker jeg godt, I kan se. Det er samme bredde som mit mønsterkarton her. Den holder jeg så lige på plads her. Så den lige får en chance for at lime sig godt på. Og jeg kan lige lukke den der igen. Så tror jeg, den er ved at være der. Så putter jeg igen en masse lim her på. Det var den, der var ved at løbe tør. Selvfølgelig ikke så meget, så det er overdrevet. Men det er vigtigt, at den får noget at lime med. Specielt hvis man ender med at have noget blankt, som jeg har her. Vi sikrer os lige, at åbningen er den vej. Vi sikrer os lige, at åbningen er her, inden vi sætter den på. Og nu kommer jeg til at lige gøre, så det passer for mig. Fordi nu skal jeg finde midten både den ene vej og den anden vej. For den er nemlig ikke lige stor. Så nu prøver jeg lige at finde nogenlunde det rigtige sted. Hvis jeg nu var smart, så havde jeg taget mine briller af fra starten, fordi jeg har ikke linser på i dag. Sådan. Holder den lige der og fjerner lige det lim, der popper op her foran. Sådan der. Og den skal lige have lov til at sætte sig. Nu kan jeg jo så finde ud af lidt, hvad vil jeg gerne have af dekorationen på det her. Skal det være, hvad hedder det? Skal jeg ud i noget eller det samme, så jeg vil sætte noget hvidt på? Jeg kan stadigvæk nå at putte noget her på min hals, hvis jeg fortryder. Men jeg er lidt bange for, at det her bliver lidt for kedeligt. Jeg tror faktisk godt, jeg kan lide, at den er, som den er her. Så skal vi egentlig bare lige finde ud af, hvordan gør vi den lidt sådan maskulin. Og nu behøver den jo ikke ligne en ganske almindelig. Jeg tror lige, jeg tager den der op. Det er den modsatte side, jeg nu åbner og lige limer her. Den behøver jo ikke at lime en rigtig parfume. Den kan ligne lige præcis det, I ved. Og det her, det kan være, at det er blod, sved og tårer parfume, eller hvad ved jeg. Vi er bedste venner parfume, eller tillykke med kørekortet parfume, eller hvad man nu synes. Det vigtigste er, at det skal ligne en parfumeflaske. Nu går jeg lige herover og ser, om jeg kan finde noget karton heromme bagved.
det hedder, skal jeg lige tænke mig om, hvad det er for en. Det er den her. Denne her. Den. De står her. Ja, der var den. Det var denne her, jeg tænkte, jeg ville have fat i. Ups. Fordi den er ret sådan maskulin. Denne her serie, som er en gammel efterhånden Lemon Craft. Nogen har den måske stadigvæk. Jeg skulle bare lige se, hvilke muligheder der var. Det kunne også være, at man bare skulle gå over i noget andet. Se, der ligger lige nogle rester der, som jeg tænkte måske. Jeg skal lige herned og have en rest. Man kunne lave sådan noget her med noget tekst på, hvis man ville det. Så skifter vi fra blå over i brun. Det er ikke sikkert, at man synes det. Det er lige, hvad man er til. Det ved jeg faktisk ikke lige, hvad jeg er. Men jeg havde egentlig tænkt, at jeg kunne gøre sådan. Men det kan godt være, at det er lidt synd med kobøjt på den der blå. Hvad siger I? Kan jeg godt tillade mig at blande de to dele her? Eller skal vi mere sådan... Ej, det er næsten synd. Det kan også godt være, at det bare var en idé, jeg fik. Det kan også godt være, at den bare skal være lidt plain. Ellers så kan vi... Jeg ved godt, jeg spurgte jer om noget, og så kører jeg bare videre i noget andet. Hvad skriver I ikke? Dur ikke? Ja, dur ikke. Nej. Nu tager vi lige denne her. Og det var egentlig bare for at prøve... Nej, det tror jeg ikke skal være i den her. Der er noget her. Jeg skal lige ned og prøve at finde noget. Finde noget, der kun er kobberet. Og så vil jeg lige prøve at gøre sådan her. Nej, til den brune. Læs i små. Ja, nogle gange. Nogle gange, Vicky. Se, det var egentlig bare for at prøve, hvis man... Og jeg ville faktisk have gjort det den her vej, så jeg gjorde det lidt forkert. Det var for at se, hvad der skete, hvis man legede lidt med det her. Men nu, når det er en herreflaske, så tænker jeg, vi fjerner lige den her for en kort bemærkning. Og så kigger jeg lige, hvad der er, I skriver. Hvis jeg har overset nogen. Det havde jeg ikke. Jeg starter med at tage denne her flaske. Og så måler jeg lige højden. Det kan jeg godt, imens den ligger stille. Fordi nu har jeg allerede glemt det. Den har en højde, der hedder 4. Og 3 kvarte. Så jeg skærer lige den her rest ned til 4 3 kvarte. Fordi jeg kunne jo sagtens sætte en stribe. Nu leger vi bare, fordi jeg ved ikke helt, hvad jeg skal. Jeg er ikke helt besluttet, hvor jeg er henne i planen med det her. Men jeg kunne jo sætte en stribe denne her vej. Hvor herovre, der er det jo vandret, så her kunne vi sætte den denne her vej. Og så kunne man overveje, om den skulle have... Vi prøver lige. Jeg er ikke sikker på, at det er det, jeg vil, men det skader ikke at prøve. Prøv at se, om jeg kan uden at sætte den fast. Så tror jeg ikke. Bare for at skabe noget liv her. Og så går jeg lige herom bagved. Og så finder jeg lige nogle af alle mine mænd. Og så ser vi lige, hvad vi har i boksen. Sådan her. Og jeg har jo alle mulige været med grå eller sort med embossing. Jeg er ikke sikker, jeg er heller ikke sikker på, at jeg har noget embossing, som sådan er mandepræget. Jeg tror, det går meget hen og bliver tøset. Jeg tror måske, det bliver for sort. Jeg har ikke noget gråt lige i nærheden, tror jeg. Nå, jeg kigger lige her. Vi skal lige have en idé om, hvordan vil vi gerne lave noget på det her. Og det kunne jo være, at han er blevet mast lidt her.
Det kunne jo være, at man havde sådan en... lige lidt lim på, skulle se, om jeg kunne viske af. Næsten. Det kunne være, at man tænkte, at man ville have sådan noget her. Det er jo altid svært, når man hopper ud i herreudgaver. Det er heller ikke sikkert, at striben behøver at være der. Så kan vi noget her. Vi kan være lidt frække. Vi kan få lidt frække farver på her. Vi ser her. Noget orange. Vi fjerner lige den der. Og så sætter vi en guttelut. Og så skal vi have nogle orange pile på her. Der er også nogle blå og lidt andet, men de her orange er sådan lidt fede. Og man må jo lege alt det, man vil. Der er ikke noget, der er rigtigt. Der er ikke noget, der er forkert, når man laver sådan noget her. Det kunne også være, at den bare skulle komme herover fra. Så er der tandhjul, hvis man er til det, men det er jo ikke alle. Bare fordi man er hankøn, så synes man, at tandhjul det er fedt. Så det skal man lige overveje i forhold til, hvem man gerne vil lave noget til. Her der var faktisk noget gråt. Det grå forsvinder også lidt væk. Vi kigger lige lidt videre her. Her har jeg det, som de her egentlig kommer fra. Det er sådan et gitterværk. Det kunne man jo også på en eller anden måde sådan lave en eller anden dekoration. Eller lad være. Vi kigger videre. Altså nu havde jeg jo ikke sådan helt styr på, at det var en herreting, jeg skulle lave. Altså egentlig så er det skæg, men lige her, der ligner det faktisk hår. Det her er faktisk fra... Ja, tandhjul er bedre end blomster, helt enig. Det her, det er fra nytårskrudt. Bordbomber, det var det, jeg skulle sige. Prøv at se her. Det gemmer jeg. Og se, her er der en kæde. Den kunne man sætte på heroppe. Den er egentlig lidt flabet. Synes jeg. Vi kigger lige, hvad vi har her. En pibe, mere værktøj. En golfbil. Nej. Måske. Det er ikke altid, at man... nu fløj det i alle retninger. Har noget, der lige passer. Se, noget, man også altid kan, det er jo sådan noget som stjerner. Det kan man også. Vi kigger lige, hvad vi har i den anden. Det er primært bånd, tror jeg. Bånd. Slips, det skal vi ikke bruge. Så har vi en håndværkermand, vi har en fisker, vi har mere skæg, fasaner, hunde, jagtgevær. Et lille ur her. Lukker lige den her. Det skal det i hvert fald ikke være. Altså, jeg kan egentlig godt lide tanken lidt om, at vi over i sådan noget... Det her orange, synes jeg, kan noget. Så er der sådan et ur her. Det er faktisk et lommeur. Men jeg tror ikke, den er lang nok til at kunne komme rundt om halsen. Det er den heller ikke. Og jeg har ikke nogen kæde, der er længere. Ej, gud, det er første gang, jeg ser det. Prøv at se her. Det er et ur på den her side. Hvad med en tekst, hvor første bogstav er større end resten i sort glitter? Det kunne man måske også, men prøv at se det her lille lommeur. Men prøv at se det, jeg så bagefter. Det her, det der er lidt fedt. Der er sådan en tandhjulsvisning i det. Det har jeg faktisk aldrig set før. Nå, spøjt, eller ikke spøjt til side, væk med det. Det skal vi ikke bruge.
Og skægget her, det er helt forkert, hvis man skulle bruge den samme farve. Vi tager lige lidt mere af det der orange, fordi den farve kan jeg faktisk godt lide til det her blå. Så vi fjerner lige dem her, så vi ikke har alt det her, der står forvirret på bordet. Og en eller anden tekst skal vi sikkert også have på. Jeg ved bare ikke lige, hvad det skal være. Det her er ikke lige helt sådan helt gennemtænkt. Væk med den. Men jeg synes måske, at det her var lidt frækt. At sætte den her på rundt om. Hvad siger I? Det gør det i hvert fald lidt maskulin, der ligesom sidder sådan en kæde rundt her. Så det tror jeg egentlig, jeg vil prøve. Så skal lige beslutte, om jeg vil have den midt i der. Så jeg putter lige noget lim på. Sådan der, tænker jeg. Og så starter jeg simpelthen på midten, der hvor jeg gerne vil have, den skal sidde. Sådan. Og så kører vi lige rundt her. Og den anden side. Og så skal vi her. Og vi sætter hele det her stykke på. Og så klipper vi den her af. Sådan lige midt i. Kalorisk, det her det er et eller andet klippeark, jeg har fået på et eller andet tidspunkt. Og så har jeg klippet noget ud. Sådan. Og herom er det måske ikke super fint, men det betyder ikke så meget for mig. Det er da lidt frækt. Det synes jeg. Nå, jeg kunne godt lide de her pile. Så dem vil jeg have på. Det bliver det vigtigste, så de skal sættes på. Det giver sådan en fed kontrast. Og det der med skrive noget tekst med forskellige størrelse bogstaver, det kan man også, men jeg tænker også, hvis det her måske pludselig skal gives til en eller anden, der hedder et eller andet bestemt, så er det måske det, jeg gerne vil sætte på. Så lige nu, da jeg ikke har en modtager til det her, så tænker jeg, at det er mere sådan... det er mere sådan nogle neutrale ting, jeg skal have sat på. Noget, der gør, at den er god og anvendelig. Sådan her. Sætter lige lidt på både oppe og nede. Jeg skal lige prøve at tippe det, så jeg har en idé om vi er ved at sejle op og ned af åen, eller vi er der. Sådan her. Og vi sætter en mere her. Vi vil lige se, hvor mange vi har brug for. Det er i hvert fald være 3. Og så skal vi lige have lidt mere afstand. Sådan. Sådan der. Og måske skal der en fjerde hernede i bunden, fordi bunden er lidt større. Det tror jeg. Jeg tror, jeg vil have nummer 4 på hernede. Må godt skille sig lidt mere ud. Sådan her. Så skal jeg lige... Der er faktisk lige her. Har lige en tekst. Ikke sikkert, at jeg skal bruge lige dem her, men det er nogle gange rart lige at have noget, man lige kan prøve at lege med. Sådan. Fordi jeg tænkte også, men det er nok... Det er nok lidt svært.
Og nu var det heller ikke nødvendigvis, der skulle være en bil på. Det var bare lige sådan en idé. En idé. Har I nogle idéer? Også bare sådan en silhuet af et hankøn. Hejsa. Så mangler vi noget farve. Ja, jeg synes også, bilen egentlig var meget god. Og den kan jo så bare være den der farve, fordi jeg synes ikke lige, den der farve passer så godt. Nej, det skal det ikke være. Den der vej. Fyr foran bilen. Vi prøver. Du er meget imponeret. Se, den her skal jeg altså lige have visket på, fordi der er sådan noget lidt lim, som jeg lige skal have af. Den har ligget sammen med noget, der har smittet. Og der kan man jo bruge de her glue eraser. Og så kan man på nogle kartonstykker få det af. Det er ikke alle. Fordi man kan godt komme til at ødelægge kartonet, men jeg tror egentlig, det gik meget godt her. Fyr foran bilen. Hvid med sort. Eller sort med hvid. Og fyren, hvor han skal stå der. Skal være sådan. Jeg ved ikke, om jeg synes, men jeg synes, det er synd, at han står der foran. Faktisk, jeg har også noget stjerne. Og det har jeg sikkert noget flere af, når det kommer til stykket. Et eller andet sted. Se, der var en mere her. Hvis man nu synes, at man vil have lidt forskelligt på. Jeg sidder lige i hår. Jeg skal have lidt ned, så kan jeg bedre selv lige se, hvordan det ser ud. Jeg havde også, tror jeg, jeg har også nogle tillykketekster. De er lidt mindre. Den er så bare kun hvid med sort, den jeg lige kan prøve at lægge på. Prøver lige at kigge her. Prøver også lige at fjerne ham her, bare fordi. Jeg synes faktisk, det er meget fedt med de der stjerner. Og jeg ved ikke helt om. Jeg ved ikke helt. Jeg prøver at sætte ham på igen. Og lige at sætte ham på igen. Sådan der. Eller så skal jeg måske, hvis jeg kan finde den orange stadigvæk, så kunne man, jeg synes næsten tillykke bliver for lille, gør det ikke? Yes til stjerner. Tak. Og bilen. Fyren. Synes jeg også godt kan være der, den unge mand. Det er egentlig okay, når man sådan får kigget lidt på det, så ser det egentlig meget godt ud. Så kan godt være, at jeg så lige, at jeg havde også en lidt mindre bil. Men den bliver for småt i småt. Hvad er det, jeg har mere her da? Så er det også et andet skæg. Det var egentlig fordi, at vi skal have noget mere orange på, fordi jeg kunne måske også godt lave teksten hvid med orange på. Det her tror jeg bliver for mørkt, fordi så bliver fødselsdag bliver for tydelig. Jeg sidder lige og kigger op hos jer. Jeg er måske mest til den der. Det er jeg måske nok. Fødselsdag. Og så ryk den lidt ind. Hvorfor det er svært sådan noget her? Kan vi nøjes med tillykke? Skal vi nok.
Men så vandt jeg lige det her skæg, der var sådan lidt mindre. Og det var egentlig bare for at prøve at få sådan lidt mere orange ind i. Ja, fødselsdag er for lang. Det var også lidt den konklusion, jeg egentlig nåede til. Er det ikke lidt fedt med det der skæg på, synes jeg? Det synes jeg egentlig er lidt sjovt. Jeg tænker, at det er her omkring, jeg er, og jeg kan jo tage et billede, hvis min telefon var ledig, og så sætte det hele på efter mit billede, eller også så må jeg tage det sådan lidt i steps her. Så det bliver vi lige nødt til lige nu, og steppe lidt derudad. Så. Der var lige skriver nej. Jeg kan ikke lige, jeg er ikke lige helt med på, hvor det der nej hører ind henne. Åh, oh, den skal derhen af. Den hænger fast i bilen. Kan du så? Jeg kigger lige om lidt igen. Lige nu kigger jeg lige ned. Så. Og stjernen her skal vi i hvert fald også have på. Nej til skæg. Jamen, det er jeg ikke helt sikker på, jeg er enig i. Jeg synes faktisk, det gør noget for farvespillet. Og noget af det, der er en rigtig god ting for både farvespil og for øjne, det er det der med noget, som er tre steder. Det gør noget rigtig godt for øjet. Og samtidig med det, så er der også det i, at orange, det er jo en meget kontrastfarve i forhold til det spil, jeg har gang i her. Og det er ikke så dårligt at have nogle kontraster. Den skal lige lidt længere ned. Hov, ikke så langt. Ikke så langt, så det bliver synligt der, men det kan jeg måske ikke undgå nu. Så, vi sætter bilen på. Den er vi sikre på. Så på med den. Sådan her. Og lidt hernede. Bare så vi er sikre på, at den kommer til at sidde på. Og så gør jeg lige sådan her igen, så jeg ikke får smattet for meget med min lim. Og den sætter jeg der. Sådan. Og på med den. Tekst i orange. Jeg tror teksten bliver, den kommer til at være for tæt på. Hvis jeg har tekst hernede i orange, så bliver det for meget orange her. Så skal den til at være herop, og så kommer det til at ødelægge billedet lidt. Det er hele tiden det der med balancen imellem de forskellige dele. Og se, der var også lige lidt lim der, eller også har jeg lige lagt noget nyt. Vi sætter lige ham her fyren på først. Og jeg kunne godt sætte ham på med 3D-puder og alt muligt andet smart og fancy. Men det gør vi ikke. Vi sætter ham bare tulut-lut. Sådan her. Jeg tror nemlig, det bliver for meget, hvis det er hernede af. Den der bryder det lidt, men der mangler lidt herop, og så synes jeg bare lige, det her, det giver sådan noget. Jeg kan også lige prøve at kigge, hvad jeg har i orange, om jeg det hele taget har noget i orange. Tror jeg nemlig ikke. Det er ikke lige sådan en farve, jeg gør mig i. Kigger lige her. Ah, der var lige en anden ting, jeg kunne have gjort, men det er måske ved at være for sent. Vi hopper lige herover. Jeg ved heller ikke helt, om det er samme nuance. Vil der have noget med? Altså den plads der. Nå, jeg fik faktisk også at vide i mandags, at her hvor jeg bor, der skal boligerne renoveres. Se, det er en anden orange, så jeg er ikke sikker på, at det er så godt. Og det betyder, at jeg i slutningen af det her år, eller en gang til næste år, det ved vi ikke helt endnu faktisk præcis, hvornår det bliver, lige med min bolig, men så skal jeg genhuses. Så er jeg spændt på, hvordan det går med lives her. Jeg har lavet studenterhårdt i dag.
finde huen på nettet. Nå, den der med flag på, ja, den internationale. Så jeg kan ikke rigtig få det her ind under. Jeg tror, jeg er til det her skæg et eller andet sted. Vi sætter lige til lykken på. Den er blevet besluttet. Det bliver den. Og så kan vi finde ud af, hvor skal det der skæg være. Og jeg sætter det, så det lige rører lidt ved hinanden. Fordi så begynder det at hænge sammen. Man kunne godt sige, at det her må ikke røre det her hjørne. Men jeg tror bare nogle gange, det er godt at lave det her med, at tingene hænger sammen. Det skaber bare et bedre billede, når der er lidt sammenhæng. Ny kølerhjemsfigur. Jeg tror også, at den skal være hernede. Og det er jo så egentlig et eksempel på, at ting, man får gratis ind i hjemmet, når man lægger hus til, tager lige den pæneste side, til nytår, kan man sagtens bruge i det kreative værksted. Det er bare beslut, at det gør jeg. Jeg tror faktisk, jeg lægger den lige en lille smule oven på tæet her. Igen, det der med at lægge tingene lidt ovenpå. Lave lidt overlap. Den er da fed. Så kan jeg altid, når den skal gives til en, så kunne jeg jo tage det her orange garn. Og binde om her. Med en tag. Jeg kunne også bare, nu ved jeg godt, at jeg har kæden inde bagved, men nu tager vi lidt den her. Sådan. Så kunne jeg lave en tag, der kom til at hænge på en eller anden måde i det her. Jeg kunne også lave en sløjfe. Ikke oven på kæden, det ved jeg godt, men nu prøver vi lige. Jeg tror, jeg vil bruge det sammen med en tag. Ved I hvad? Lige 2 sekunder. Jeg har også været i Luna Hobby. Købt en studenterhue. men jeg købte også noget andet. Jeg købte nogle af alle deres gamle ting her. Og der var faktisk sådan en lille tag. Og ved I hvad? Nu så jeg lige noget, man også kunne have brugt. Jeg tager lige noget frem her. Der var sådan en enkelt tilbage af dem her. Af hænderne til de der misses. Piger, og dem har jeg. Og jeg har længe gerne ville have de her hænder, men jeg synes bare, det var lidt peberet at give 179 for den, og nu fik jeg den til halv pris. Men man kunne jo også på sådan et billede have brugt sådan en hånd med high five, eller er der en, der hedder tommel op måske? Nej, ikke helt. Men sådan nogle hænder kunne man jo også have brugt til noget. Og skriver du, den glemte du at købe? Jamen, det gør jeg ikke. Men her der er sådan en lille, sød, sjov tag. Fra Gummiapen. Og den tænker jeg, den kunne vi da bare lige prøve at lave en af. Wood. Ja, det er klister af. Sådan. Og så skærer vi bare et lille tag her. Den er ikke så stor. Jeg kan altid lave en større. Man kan også skrive på taggen, hvis det nu er et eller andet bestemt, der skulle være. Åh ja, det er fordi lige nu er min skærmaskine lavet, så jeg kunne embosse. Så vi skærer den lige den her lille i stedet for. Sådan. Og se, tiden passer rigtig fint, fordi jeg er stævnet til spisning klokken 9. Der var Søren klar både med færdig fodbold og noget nem mad. Så kunne man, nu leger vi bare, så kunne man tage, jeg ved ikke lige, hvad der skal stå på det her tag, men der kunne stå til Lars. Det kunne også være større, for eksempel. Nu prøver vi bare lige at lave noget. Jeg kan altid sætte et andet tag på bagefter.
Jeg vil lige have de her snore igennem, hvis jeg kan. Hvis jeg kan. To stykker snor. Sådan. Og så kunne man jo på en eller anden snedig måde her lave en eller anden lækker lukning. Det ved jeg ikke, om det her bliver, og jeg ved heller ikke, om knuden holder. Men vi kunne hænge sådan en et eller andet på her. Det, vi kunne lige gøre noget. Lige to sekunder. But, det er, der står tillykke her. Så jeg fjerner lige det her, og så går jeg lige ned i en anden kasse. For jeg har en, der hedder tal. Og der mener jeg helt klart, at jeg har nogle korktal. Så har jeg i hvert fald nogle i sølv og i blå. Jeg har nogle korktal, de er godt nok store. Wow! De er store. Fordi her kunne der jo godt stå et eller andet. Kan der stå 20 her? Åh, oh, den røg af. Ha, den røg af. Det tænkte jeg nok, at hullet var stort. Vi binder lige den her op. What? Nå, men det var fordi, jeg tænkte, at så kunne man jo altid, det kunne man også have gjort hernede, hvis det var, men sætte et tal på denne her. Skal jeg lige være i billedet? Undskyld. Men det tror jeg ikke, jeg kommer til. Jeg tænker, der skal hænges en tag på. Jeg ved bare ikke lige, hvad det skal være for en, og det er måske mere relevant, når jeg når til, hvem er det, der egentlig skal have, have det her. Nu skal jeg lige se, hvor jeg gemte min pakke. Min indpakning, det ved jeg ikke, den blev væk. Så. Ja. Jeg tænker, at jeg tror, det er der, jeg er. Igen, less is more. Var det ikke sådan, Vicky sagde? Så det her, det er en udgave til en dreng. Vi kan hænge et tag rundt om halsen her, som jeg egentlig begyndte før, med navnet, eller hvad jeg nu synes, det kunne også være en medaljon, hvis man lavede et eller andet, hvis man havde noget til at lave en medaljon, tænker jeg. Det kunne for eksempel være, nu tænker jeg lige, var der ikke noget her? Jeg synes, jeg har købt et eller andet, hvor der var sådan noget i, men det kan godt være, at jeg husker forkert. Det tror jeg, husker forkert på. Der, jeg kigger lige hurtigt. Kigge. Nå, nu ved jeg, hvad det var for nogle medaljoner, jeg havde. De er lidt små til min mus her. Men et eller andet kan man sætte på. Men ellers så synes jeg, den er super, super fin i en drengeudgave. Og den er jo her, hvor jeg så kan åbne og lægge noget i. Penge eller slik eller hvad man nu tænker. Jeg tror ikke, der kan være et gavekort herop. Men det kan der så være hernede i bunden. Der kan man fylde ret meget i. Den er jo, tager lige den her. Den er 5 tommer gange 4 1/4 gange 1,5. Og i centimeter svarer det til 4 cm gange 11 gange 12,5 cirka. Så det er et ret stor æske, man ligesom har lavet her. Sådan, og I skal nok få lov til at tage nogle billeder. Og her har jeg brugt den smalle æske, og vi valgte at stille den op. Den kunne også lægges ned. Så den er i denne her retning. Her har jeg brugt den, skal jeg lige se, hvad jeg kalder den, den brede æske. Den kunne man også vælge at stille op, hvis man ville det. Så her der er 2 eksempler på nogle flasker. Og nu får I lige lov, hvis I gerne vil have taget et foto af lige det, der er her, så kan I lige gøre det. Så laver jeg en udskiftning her lige om lidt. Så fjerner jeg hænderne fra billedet. Og skyller lige min hals. Og det er også okay, hvis man ikke vil lave de der billeder. Men nu har jeg givet mulighed for det. Og så kigger vi lige om lidt. Så tager jeg lige nogle dele frem herover.
Sådan. Og vi rykker lige det her ud af billedet. Og jeg finder lige min blok, der er her. Så. Jeg tager den lige af her, så I ikke skal have det her creme på, fordi den skal heller ikke blive siddende her. Det er bare en af mine arbejdsbøger. Så væk med den. Så her, og jeg skal nok lige kigge, om I kan se det hele. Jeg ved godt, det er skrevet lidt småt. Den skal længere ned, kan jeg se. Så gør vi lige sådan her, for god ordens skyld. Susses reklame med os. Vi kan også lige sætte flasken i, så man lige kan kigge med her. Hvor det er, vi er henne. Fjerner mine hænder lige om 2 sekunder. Sådan. Så tager jeg lige en klikkelik. Og så viser jeg nu delene. Den smalle og den brede viser jeg kun den smalle i størrelsen. Men den brede ser lige sådan ud. Den er bare lidt større. Den smalle svarer til denne her æske. Hvor min tanke er, at den skal vende denne her vej. Nu valgte vi at sætte den denne her vej. Så der er mange valgmuligheder. Den smalle og den brede. Det er denne her størrelse. Og hvis vi bare lige skal holde dem sådan lidt sammen, de to æsker her, så er forskellen en tomme herude. Så 2,5 cm bliver den længere. Det er forskellen på de her to størrelser. Så skal vi se de forskellige dele. Og det her, det er selve flaskeæsken. Og det er lige meget, om den hedder smal eller bred. Så vil den se sådan her ud, når man har falset den og klippet den. Og det her, det er jo på den smalle side. Og det her, det er på den lange. Jeg tror faktisk lige, at jeg vender den om. Så bliver det lidt bedre for jer. Sådan her. Så kan I se, hvordan den ser ud i fasongen. Den skal lidt længere herindad. Det er altid det der med lige præcis, hvor skal det være, så I kan se det. Sådan. Sådan. Og jeg ved godt, det kan være svært at se falselinjerne, men det giver mening, når man så har målet. Det er selve æsken, og den kan være bredere på denne her led. Så har man forskellen. Det er det eneste, der er forskel på de to, jeg har lavet. Så skal der laves den der hals. Og den ser sådan her ud. Og låget ser sådan her ud. Eller toppen. Jeg tror, jeg har kaldt den låg. Så hvis der er nogen, der lige vil have billeder af det, så må I gerne. Så tager jeg det lige ind igen her, som det sidste. Så æsken, den smalle, toppen og halsen. Og måle en sidste gang, hvis der skulle være nogen, der ikke nåede at få billeder af dem. Den er fin der, kan jeg se. Så har I lige en sidste mulighed. Og så tænker jeg, nu har I været der. Så fjerner vi lige det her. Og så tager vi de to flasker her ind i billedet igen. Denne her, vi lavede sammen, som er den smalle stilt oppe. Denne her, som jeg har lavet i forvejen, som er den brede i den retning, som den brede skal laves i. Og den smalle vil jeg lave denne her vej. Der kan være, at jeg laver en pigeudgave i den smalle også, så man ligesom kan se sådan fordelen. Men man kan jo som sagt vende dem præcis den vej, man ønsker, når man har lavet æsken. Man skal bare være opmærksom på åbning og lukning. Så det tænker jeg var alt for mig i dag. Og filen,
som måtte mangle. Jeg ved godt, der mangler en. Det skal nok komme på YouTube. Men husk nu, at jeg har fuldtidsarbejde ved siden af. Så ting tager tid, og nogle gange går det hurtigere end andre gange. Så den manglende film til YouTube skal nok komme der. Og hvis jeg her på Facebook skriver, at jeg går live, så vil man kunne se i teksten, at der står, at det er på Facebook. Altså i den tekststreng, man ligesom bliver overført til. Og samtidig med det, hvis man klikker på det, det er jo sådan et link, man skal klikke på, så vil man kunne se, hvor man bliver flyttet hen, og der vil man kunne se, at man bliver på Facebook. Så jeg tænker også, at det burde være forholdsvis nemt at finde ud af, hvor er det, den her live foregår. Hvis man nu er medlem over på YouTube-kanalen, så har man jo selvfølgelig skrevet, at man er abonnent, og man har klikket på den fine lille klokke, så vil man få en notifikation, hvis jeg tænker at lave noget på YouTube, hvis jeg går live eller andet. Så længe man har styr på de der indstillinger, så skal man nok blive guidet hen det rigtige sted, hvor tingene skal foregå. Så det var alt for nu. Og som sagt, så har jeg fri de næste par dage, så vi kan aldrig vide, om jeg dukker op med noget andet. I morgen klokken 19:30, tror jeg det er, der går jeg live over hos Luna Hobby i kundegruppen. Og det er også på Facebook. Så hvis I vil se mere, så går I derover i morgen til klokken 19 eller 19:30. Jeg tror, det er 19:30. Men tak for nu, og jeg håber, at I får en fortsat god grundlovsdag og god arbejdslyst til dem, der skal på arbejde i morgen. Og husk, alle mine film bliver gemt på Facebook i 30 dage og på YouTube, så længe at min kanal eksisterer. Så tak for nu, og god aften til jer alle sammen.